بسم الله الرحمن الرحيم. Vi snakker om at være åbne, når deres hjerter er de mest lukke. Og så taler om frihed, når slaveri og krig er normalt for deres demokrati. This was wars. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Jeg er brun. Kirkegården brænder. Når han tænder hans smøg, smider djævlen bag hans røg. Bag hans øje ligger forurening. Arrogant som en fan af hashomaner. Uden en forstand, han er iblandt i samme form. En stamme af lam, når en hyrde, der er bange for at de skal vælte ham, står og snakker politik og magter. Glemmer etik, når lov kan lave det hele om på et øjeblik. Hvorfor hjælper de ikke? Hvorfor stoler de sig ikke? Hvorfor bliver de ved med at svigte deres pligt? Du kan arbejde for føden, man kan stå på døden. Man kan tænde eller slukke eller puste kloden. Der er 73 sekter i islam, 72 af jeg laver bagnet i larm. For hvis du snakker og dømmer uden at bekymre dig om at du er grådig, aggressiv og utålmodig, så er det et spil jo. Er det et spil? Spil? Nørrebro, brother, Nørrebro, brother. Vil du hjælpe mig? Måske hjem, hvor jeg begyndte at blive. En moment, de kan se, at vi er på Nørrebro. Kære Nørrebro, brother. Vil du vise mig, hvor? Måske hjem, hvor jeg bærer min bøn. Jeg er lige begyndt, så bær over med mig. Det er ikke en lang. Jeg vil hellere være sheriff end relief. På Nørrebro, hvor de sælger snæen på en skilift. Skift din bildæk, læg mælkevejen i en sort sæk. Jeg blæk i bagagerummet og smæk. Jeg vil hellere skifte mine bildæk i regnvejr. Rahman og jorden kører rundt i tegn. Ja, vi er på mælkevejen. Galaxen er chaufføren. Tiden over tid, så brug den tid på Guds bøger. Jeg vil gerne læse videnskaber, nærmere min skaber. Han har hverken øre øjne, men han hører når du taler. Ordene vi maler, kig på livet. Naturen, islam er smuk, kan du forstå den? Alt der er nyt er svært i starten. Tonen er blomsten, der ikke er åben. Kan du forstå den? Det var håben. Kan du forstå den? Nørrebro. De bomber os med rygter, før de bomber os fra fly. Stop krigen. Nørrebro.